På Nota arbejder vi for, at alle har lige muligheder for at tilegne sig viden og oplevelser. Hvis du har svært ved at læse almindelig trykt tekst, er Nota dit bibliotek. På Nota laver vi mere end bare at låne bøger ud. Vi omsætter dem også til forskellige former for medier, eksempelvis lydbøger, e-bøger eller punktbøger. For os er en bog ikke bare en bog. Det kan også være lyd og billeder. På papir, digitalt eller i luften. På Nota har vi over 80 års erfaring med at fremstille viden og oplevelser til vores brugere. Vi er Danmarks ældste bibliotek, når det kommer til at betjene mennesker, der har svært ved at læse. Men Nota er mere en historie. Vi er et digitalt bibliotek, der tager fremtiden alvorligt. Du finder både os og vores bøger på nettet.